En skivebremse er udsat for hård belastning, og du skal kontrollere den jævnligt. Let og hurtig justering af kaliberen vil være at løsne de to Umbraco-skruer, holde tryk på klemme bagbremse bremsehåndtaget i bund, samtidig med at vi spænder begge Umbraco-bolde, som holder kaliberen fast. Husk, bliv ved med at holde tryk og hold bremsehåndtaget i bund. Så slipper jeg bremsehåndtaget og drejer baghjulet rundt. Sikre, at der ikke er mislyd omkring skive og bremseklods. Hvis der stadig er en mislyd, skyldes det oftest, at skiven ikke er helt plan. Lyt dig frem til, hvor problemet er, og med et let tryk med tommelfingeren, og problemet er løst.